What up, alle sammen? Prøv at se det nye hold her, vi har lavet. Det spiller fremragende. Prøv at se Slaton, ikke også? Kun købt for 5,8. Lad os se, hvad han går for nu. Ja, 5,7 der. Ja, det går sgu nok. Så har vi et old classic United her. Det kan vi lige gå ind og se. Ja, her. 2008 version United. Dengang vi alle sammen kendte og elskede dem. Ronaldo, Nani. Og så ellers har vi jo de andre hold der. FC Max her, første holdet. Ja, første holdet, vi ser hvad fanden Messi går for. Der er en til salg, ikke købt endnu. Hvis der er nogen Ronaldo til salg, ikke også så. Og der er heldigvis ikke, okay. Tjekker vi lige fitnessholdet. Ja. Yeah. Jeg kunne overveje at sætte Rooney indform deroppe i stedet for. Men nej. Aguero spiller som gud. Og så har vi Pep's Messi Touch i de der blanding af. Ja, selvfølgelig ingen kemi jo. Men hold kæft, hvor ser det bare godt ud. De allerbedste spillere vi har. Og så har vi jo ugens hold, som bliver afgivet hver evig eneste lørdag. Så til hver eneste lørdag, når jeg streamer, så se endelig med lørdag, hvis du kunne tænke dig at være med til at lave ugens hold. Det her var så sidste uges hold. Ja. Sådan det er ugens hold der, så kan vi lige se koncept. Så meget hold vi går efter. Nå, okay. Okay, fuck det dernede, hvis der er en til salg. What the fuck, okay. Nå, okay. Jeg skal lige se hans 90 rated. Der er ikke nogen, jeg har faktisk set den til salg to gange. Nå, skal vi lige have en klubtur? Jeg skulle lige få lov til at se, vi har 517 spillere i klubben. Ja, det var sgu. Sgu rimelig stærk første side. Slaton inform. Ja. Og de informs vi havde, så har vi Neymar også jo. Og lige fra Pirlo til Ramsey. Ja, så nu begynder det at være rimelig lort. Nu er det mest bare det, vi har pakket. Og Masko, ja, vi har pakket ham. Nej, ikke engang. Lol. Nå, ja. Men det var sådan. De spillere, vi havde. Yes. Hygge.